Best for Søjl, Biofumigation, praktisk information, fordele og ulemper. Hej, mit navn er Vincent, og jeg har lavet forskning med biofumigation i de sidste 15 år. I denne Best for Søjl-video får du en masse information om denne metode til sygdomskontrol, som blev udviklet til at erstatte kemisk fumigation af jorden. Hvad er biofumigation? biofumigation er brugen af bestemte grøngødningsplanter, som indeholder nogle stoffer, der omdannes til giftige gasser efter indarbejdelse i jorden. Disse gasser kan hjælpe med at kontrollere jordborne sygdomme. Faktisk er brassica-arterne, især senep og sorghum-arterne de vigtigste grøngødningsafgrøder, der bruges til biofumigation. Senep indeholder glukosinolater, som omdannes til mere aktive grupper af kemikalier, kaldet isotiocyanater. Det er disse grupper, der giver senep den stærke og karakteristiske smag. Sorghumarterne indeholder durin, et stof, som bliver omdannet til hydrogensyrenid, også kaldet blåsyre. For begge grupper af plantearter er der store forskelle i sorternes indhold af giftige stoffer. Forskningen i biofumigation var et resultat af udfasningen af metylbromid, der var meget udbredt som kemisk fumigant. Forskningsaktiviteterne startede især i 1990'erne. For at få biofumigation til at virke, skal der anvendes sorter med en høj biomasseproduktion og et højt indhold af bestemte indholdsstoffer. Når der dyrkes brassica med et højt indhold af glukosinolater, så skal afgrøden gødes med ekstra svål, da glukosinolaterne indeholder meget svål. Det er også vigtigt at indarbejde afgrøden i jorden på det rigtige udviklingstrin. Det er lige før blomstring ved sorghum og ved blomstring for sinep. Planterne skal snittes fint eller helst pulveriseres, for at fremme en hurtig frigivelse af de biocidholdige stoffer i jorden. Vanding er især vigtig, når jorden er tør, da det vil øge frigivelsen af de giftige stoffer og også forbedre fordelingen i jorden. Hvis det ikke er muligt at vande, så skal indarbejdelsen i jorden ikke ske, når jorden er for tør. Selvom biofumigation er baseret på en gruppe af giftige stoffer, så er det en naturlig metode. Der er ingen rapporter om negative effekter på nytteorganismer ved at bruge denne metode, og derfor er metoden bredt accepteret og kan også bruges ved økologisk dyrkning. Effekten af afgrøder brugt til biofumigation er ikke specifik. I princippet påvirker isotiosyanater og hydrogencyanid en lang række jordborende sygdomme samtidig. Udover frigivelse af giftige gasser, så har biofumigation den samme effekt som traditionelle grøngødningsafgrøder. De stimulerer den generelle mikrobielle aktivitet i jorden. Dette resulterer i reduktion af jordborende sygdomme. Du kan finde mere information i videoerne om grøngødning. Grøntsagsavlere kan lide at bruge biofumigation grøngødningsarter, fordi de vokser hurtigere end traditionelle grøngødningsafgrøder. En grøngødningsafgrøde har også fordele ud over at styre jordborne sygdomme. De forbedrer jordstrukturen, reducerer erosion, tilfører næringsstoffer til jorden, forbedrer infiltration af vand og reducerer nitrattab. Efter mere end 20 år med forskning i biofumigation, så er metoden stadig ikke udbredt. Det kan skyldes kompleksiteten i metoden sammenlignet med kemisk biofumigation, men også at den rapporterede effekt ser ud til at være lavere end for de kemiske produkter. Mængden af giftige stoffer, som dannes ved indarbejdning af frisk plantemateriale, kan være for lav til at dræbe patogener, som har vilde lamer med tykke vægge, der beskytter dem mod de gasser, der frigives. I et landbrugssædskifte er ulempen ved denne metode, at der frigives kvælstof i forbindelse med indarbejdelsesprocessen. Især ved høje temperaturer er der kun få sædskifter, hvor en biofumigationsafgrøde kan kombineres med en afgrøde, som er i stand til at udnytte det ekstra kvælstof. Større mængder af giftige stoffer laves af salgsprodukter fra afgrøder til biofumigation, såsom fedtfattigt frømel. Det er muligt at købe denne type produkter i nogle lande, men de er relativt dyre og er i konkurrence med kemiske løsninger. Som grøngødningsafgrøder har de også de samme ulemper som grøngødningen. Afgrøder til biofumigation kan være vært for jordborne patogener eller nematoder, som også kan inficere hovedafgrøderne i sædskiftet. I disse tilfælde sker der en forøgelse i stedet for en reduktion af sygdomstrykket af jordborne sygdomme. Vest for søjledatabaserne indeholder også flere arter til biofumigation. Dette gør, at du kan anvende dem i planlægningen af et sundt sædskifte.